håndskrevet julekort til hver enkelt soldat, som ikke er en. Kan du sidde fast her i? Nu er vi igennem den første. Kan du sidde fast her i? Det ved jeg ikke. Er du bange, Nick? Nej. Hvad er det, kommer en hej lige om lidt? Er det her hav, eller hvad? Det er åen, der er gået over sin bredde. Hav, kunne du ikke bare stærke? Ej, det er ikke meget mere end 10 cm, tror jeg. Det er stærkt. Så er vi igennem her. Du får en lige så glad jul, som du har været med til. Så den sidste. Her kan du se vejen fra. Man kan... Den er på åben. Så har vi en, jeg har en stjerne i døren.